Hej og velkommen til denne video. I dag skal det handle om impressionisme. Og hvad er impressionisme? Jo, impressionisme er en måde at skrive på, en måde at formulere sig på, en litterær skrivemåde, som er knyttet til det moderne gennembrud. Så vi er altså i 1870'erne og særligt 80'erne og 90'erne. Og det er bare en ud af flere måder at formulere sig på i det moderne. Men nu vil jeg så snakke lidt om impressionisme. Og den store impressionist er selvfølgelig Herman Bang. Impressionisme kommer af impression, og det handler om indtryk. Det handler om, at der skal formidles nogle umiddelbare sanseindtryk. Og det er noget af det, som Herman Bang gør både i sine noveller og også i sine romaner. I.P. Jacobsen gør det også nogle steder. Han starter, kan man sige, impressionismen ikke, i for eksempel sådan en novelle som Mågen, som har en klar impressionistisk indledning. Og det, man kan sige, det de gerne vil, det er at beskrive nogle scener, nogle øjebliksbilleder, nogle stillbilleder af livet. Der er en masse handlinger, der er en masse replikker, men der er ikke en hel masse forklaringer, der er ikke en hel masse fortællerkommentarer. Ikke? Så man kan sige, der er rigtig meget, der bliver ladt op til læseren selv og ligesom skulle fortolke på. Så vi ser altså her en retning af, at den autoritative, alvidende fortæller, han trækker sig lige så stille, og der bliver mere og mere overladt til os læsere. Vi skal selv ligesom danne os et indtryk af det fortalte. Man kan sige, at med fremstillingsformerne, så er vi herovre i noget, der er overvejende scenisk. Der kan selvfølgelig også være panoramisk fremstilling i impressionistiske tekster, men der er meget fokus på de her scener. Og man kan sige, det er meget beskrivelse og replikker, der er fokus på. Der er ikke en hel masse forklaringer, og det er ligesom op til en selv at så kunne fortolke og forstå personerne. Hvorfor er det så, de gør, som de gør? Hvorfor siger de, som de siger? Der kan også være dækket direkte tale, der kan være indre monolog, og ofte vil der jo så i de her scener være en tendens til, at den fortalte tid er lig med fortælletiden. Altså den tid, det tager at fortælle, er lig med det egentlig handler om. Ikke? Der er ikke det der med, og så gik der 30 år, og så skete der det, og så gik der det. Det kan der selvfølgelig godt være i enkelte tekster, ikke? Men der er i hvert fald fokus på de her scener. Ja, og hvad kan man så sige omkring fortælleforholdene? Jo, den impressionistiske fortæller, han er sådan en tredjepersons fortæller, som, det kan selvfølgelig også være jeg fortæller, men en tredjepersons fortæller, som er sådan en flue på væggen. En observerende fortæller. Han er ikke en, der tager del i handlingen eller kommenterer på det, men han prøver ligesom at fotografere det, der sker. Ikke? Sådan objektivt at gengive, hvad er det egentlig, der foregår. Der er ikke en hel masse forskønnelse, ikke? Men det er ligesom sådan nogle filmklip, der bliver formidlet i den impressionistiske litteratur. Og her kan vi jo så sætte for eksempel sådan den realistiske, alvidende fortæller, som for eksempel en Pontoppidan, som er samtidig med Herman Bang, ikke? Men som skriver en helt anden form for prosa, hvor vi har en autoritativ fortæller, en fortæller, der har overblik over hele fortællingen, og som også gerne vil udlægge den for os i nogle fortællerkommentarer. Det kender vi også fra H.C. Andersen. Og man kan sige, det der så knyttes til den form for fortælleforhold, jamen det er jo så, at der er panoramisk fremstilling, fortællerkommentar og beretning. Typisk. Og så vil jeg lige tage sådan et lille eksempel på, jamen, hvordan er det, den impressionistiske fortæller, for eksempel Bang, han formulerer sig. Fordi jeg har taget et lille citat her med fra novellen Foran Aldret, som går. Det handler om en ung kvinde, der hedder Agnes, som skal giftes med Adolf, og det har hun slet ikke lyst til, fordi hun har egentlig været forelsket i en anden, men familien insisterer på, at hun skal giftes, fordi at hun kommer fra en fin familie, men har ikke ret mange penge. Og så siger Agnes så til sig selv her, der er en indre monolog, hun hører ikke mere, hun ved, hun er solgt, men tante Elisabeth har sagt, at kærlighed er en vane, så vil hun vel lære at elske ham. Til hun har jo ikke elsket nogen anden. Nej, det var en drøm, intet andet. Den sommer var den lykkeligste i hendes liv. Ja, netop en drøm. Men nu burde hun måske glemme den. Måske, nej, ganske vist, det ville ikke være let. Det her citat er jeg taget med, ikke, fordi det er meget godt bud på, eller billede på, hvordan den impressionistiske fortæller, han prøver at beskrive en ung kvinde her, som er noget ambivalent over for det ægteskab, hun skal til at indgå.
Læg mærke til de her både tankestreger og tankeprikkerne, kunne vi kalde det. Ikke? Der er en hel masse, der ikke bliver gennemført. Det er det, man kalder elliptisk sprog. Ikke? Der er ikke i hvert fald udelukkende sammenhængende sætninger. Det bliver sådan lidt fragmenteret. Og det er jo så der, hvor vi som læsere kommer på banen, ikke? Kan udfylde nogle af de her tomme pladser i forhold til at give en fortolkning af, hvad er det så, den betyder, den her tekst. Ja, vi skal altså samle brikkerne i den impressionistiske litteratur, og nu vil jeg lige samle op på forskellen på impressionisme og naturalisme, fordi det er jo to ismer i det moderne gennembrud. Og det man kan sige overvejende, det er, at impressionismen er æstetisk. Den knytter sig til en bestemt måde at skrive på, som jeg lige har argumenteret for. Ikke? Altså, det er en bestemt fortæller, det er bestemte fremstillingsformer, det er fragmenteret sprog, og det er med henblik på, at vi som læsere selv skal fortolke og knytte de her tråde sammen. Det betyder ikke, at man ikke godt kan have naturalistisk indhold i en impressionistisk tekst. Det kan man fx godt i Bangs Håbløse slægter, hvor vi jo ser sådan en degeneration, ikke? Altså nogle uheldige træk, som bliver nedarvet, ikke? I forskellige generationer. Men typisk kan man sige, at naturalismen er mere indholdspræget, ikke? Det er mere ideologisk. Og der vil ofte være sådan en realistisk måde at skrive på, som for eksempel Henrik Pontoppidans Under Åget eller En vandringsmand, hvor naturalismen så har et andet fokus. Ja, og grunden til, at den her impressionistiske fortæller er interessant, det er jo, at den peger i retning af, at være en mere moderne fortæller. Fordi at vi i højere grad selv skal være med til at fortolke og danne vores eget indtryk af det, der bliver fortalt. Altså man kan sige, at den er mere moderne end den her alvidende tidligere fortæller, som vi kender fra realismen og for eksempel Pontoppidan eller H.C. Andersen. Og det hænger jo sammen med, at der sker en udvikling i samfundet, og at verden den gradvist bliver tømt for mening. Gud han dør, så at sige. Ikke? Det er i hvert fald det, Nietzsche proklamerer. Ikke? Og man kan sige, at det bliver afspejlet i fortælleren, at vi ikke længere har den her autoritativ alvidende fortæller, som har sådan et olympisk overblik og kan udlægge teksten og ved, hvad vi ligesom skal have ud af det. Der trækker fortælleren sig en lille bitte smule i sit vidensniveau, og vi skal som læsere selv på banen. I kan også se videoen om de 3 krænkelser, modernitet og modernisme, for at få lidt mere indsigt i det. Man kan sige, at fortælleren kan ikke garantere mening. Han fortæller bare sin historie, han fremstiller fortællingen, og så må vi som læsere selv danne os en fortolkning. Tak for jeres opmærksomhed. Hej.